Hvad laver vi egentlig her, Mette Holle? Vi skal afsted. Vi skal ud på en rejse sammen. Man skal vælge mennesker og læring, hvis man gerne vil arbejde med mennesker. Jeg blev lærer, fordi det der med at se nogen vokse, at ture noget og være en del af den der rejse, det synes jeg er fuldstændig fantastisk. Men rejsen? Ja. Rejsen, vi vil ud på, det er jo netop, at vi får tid til at både finde ud af noget mere om os selv. Vi får lov at prøve at stå for nogen. Jamen, det er jo netop det, vi kan med det her fag. Altså med menneskelæring, så kan vi jo, vi kan komme ud og få lov til at prøve os selv af i en tryg ramme. Man får lov til at komme ud og stå foran nogle børn. Man får lov til at komme ud og stå foran sine kammerater. Der er en rigtig god gammel filosof, der hedder Løgstrup, som har sagt, at man lærer ikke nogen noget, uden at have noget af deres sjæl i sin hånd. Og det at have den forståelse, giver en kæmpe respekt, tænker jeg. Og det skal man finde frem til. Det er ikke så nemt, fordi man netop skal kende sig selv, og man skal kende sine elever. Du er nødt til at give noget af dig selv til det andet menneske, og til det der fællesskab, du er en del af, for at opnå den her læring. Det er i den vekselvirkning mellem læreren og eleven, at der sker en hel masse. Vi tager alle facetterne af det at være menneske med i menneske og læring. Det her, det handler om livet. Det er vores liv, vi lever hver dag.